Det var købmand Schneider, han havde manufakturhandel her i Bramming. Han afledte tobak langs med jernbanelinjen bag de bygninger, der ligger på venstre side, når man går ud af Storgade, på et areal der bag ved Bramming, og længere ud af afledte han tobak i, da det var vanskeligt at skaffe tobak i 1944. Det er en solsikke, den der, ne? Det var, da Havana Madsen overtog bevillingen, da Kickenborg måtte aflevere den, og flyttede han til Palmehaven i højskolehjemmet. Det er set fra Pederstræde, og det er fra viaduktsiden. Der er Havana Madsen, som fik bevillingen. Han var tuborgforhandler. Blandt gæsterne ses lån fra klædefabrikken, som lå i den gamle del af brugsforeningen, som står der endnu. Endvidere ses møllermester Tobias Poulsen, snedker Iversen, murermester A.N. Petersen og Sørensen fra Kosmorama, slagtermester Knudsen, det er Tobias Poulsen, og biografer af Sørensen fra Kosmorama, og Flintholm, og der er også førstelærer Mannik med. Der står den ene for indgangen til hans villa.